grund af syreregn. Vi har ekstreme vejrforhold og ekstrem syreregn. Og vi skal have besøg af professor Ole, fordi at han skal fortælle os, hvad der sker og hvordan og det hele, ja. Så vi stiller om til Ole. Så Ole, fortæl os, hvad er syreregn? Syreregn, det er den syreholdige nedbør, som har en pH-værdi på 4,5. Og det opstår, når forureningen fra biler, lossepladser, fabrikker, både osv. kommer op i luften og blander sig med skyernes vanddråber. Og det er de her stoffer, som er i syreregnen. Det er svovldioxid, kvælstofilte, klor og kuldioxid. Og når det blander sig med regnen, bliver det opløst, og på en måde så bliver det så til syreregn. Og konsekvenserne af syreregn, det er, at når det synker ned i jorden, så æster den nogle næringsstoffer, som blandt andet træer skal bruge til at vokse. Tilbage til studiet. Tak for det, Ole. Ja, så skal vi høre, hvad Regner har at sige om vejret. Velkommen til en ekstrem udsendelse af vejret. Vi har sindssygt vejr, og det er syreregn, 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 syreregn og syreregn. Og så har vi ekstreme temperatursvingninger, helt ned fra -5 til +10 grader. Det er meget ekstremt. Og så i løbet af ugen har vi ekstreme vindforhold, men onsdag der er sådan meget stille. Og I må for alt i verden aldrig nogensinde drikke det der syreregn, for man kan blive ætset op indenfra. Og nu tilbage til... Hvad fanden er det for en idiot? Det var sgu jeg selv, så. Og nu tilbage til studiet. Velkommen tilbage til studiet. Jeg er stillet inden for Karl, fordi han havde en meget vigtig ansat. Og lige om lidt, så vil jeg gå ud og hente en, som har været ude i syreregn. Og så... Vi tager den lige fra. Velkommen tilbage til studiet. Jeg er stillet inden for Karl, fordi han har en meget vigtig aftale. Og lige om lidt vil jeg gå ud og hente en, som har været ude i syreregn. Og så kan I se, hvad der sker. Og velkommen til vores den der er ude i regnen. Hey, må vi gerne lige spørge dig noget? Hvad lavede du ude i regnen? Ja, jeg skulle jo bare ud. Jeg skulle ligesom hente min mor. Okay. Har du en bemærkning til de andre? Gå aldrig ud i syreregn. Det er jo pisse farligt. Kan I ikke se, hvad det har gjort ved mig? Kig dog på mig, mand. Lad os lige se det, du har på din hals. Skal det være sådan? Og det var TV-avisen. Det var ekstra TV-avisen. Hvad skal jeg sige? Ja, det er fedt. Og det var ekstra TV-avisen. Farvel.